Det her det er så en video til labøvelse 3, opgave 3. Og det er, hvor vi har alle de forskellige enkelte dele fra labøvelse 3 sat sammen i et stort kredsløb. Så vi har debouncer-kredsløbet herover for opgave 1. Og så har vi spændingsregulatoren her, som leverer 5 volt, lige meget hvilken input-spænding den får ind. Og så har vi de forskellige 74 LS90 og 74 LS47 her, som skriver ud til det første 7 segments. Og vi har 2 mere hernede, som skriver ned til det andet 7 segment. Og det her det er jo ligesom så en prototype på vores omgangstæller til projektet. Så derfor så har vi lige bygget den her fotodiode indover også, sådan vi kunne teste det af. Og lige nu der kan vi så se, at den står på 3. Og så hver gang, at lyset det bliver brudt op, så tæller vi så opad. Så den virker, som den skal have. Og det der sker, det er jo, at vi har en transistor her, som får et signal ind fra på basen fra det her kredsløb herover, og den ligger så igennem emitteren her, den ligger til stil, og den ligger så stil over på kollektoren, kan man sige, som så kører ind i debounce kredsløbet her, som giver et stabilt stabilt tryk over til til tælleren herover. Så det er sådan, at kredsløbet det fungerer her. Og der er også en reset-knap på her, som vi så kan se, den resetter sig til 0, når vi trykker på knappen. Så ja, det var sådan set det.